Var det ikke Master den anden dag? Jo, det var jeg, det var jeg. Men så øh, tabte jeg desværre nogle games på grund af dårlige teammates. Det sker selv for den bedste. Ej, jeg tabte på grund af, at jeg flamede dem. Jeg flamede mine teammates, og det irriterede dem.